Jeg er nødt til at sige det. Jeg ser det ikke som en model, at vi skal forringe de danske arbejdsforhold, men hvis vi kan være med til at løfte andre lande, løfte på andre områder, så vil jeg ikke have noget imod det. Fagbevægelsen går en krank fremtid i møde, en skæbne i møde, hvor man altså simpelthen vil blive stillet ringere i forhold til arbejdsgiverne. Forestil dig, hvis de store europæiske industrier nu skal gå sammen og forhandle imod fagbevægelsen, som jo rigtig mange af de østeuropæiske lande er meget, meget dårligt organiseret. Det er jo faktisk kun i Skandinavien, at fagbevægelsen er så godt organiseret. Prøv at se, også i Frankrig og i Tyskland, Østeuropa, det vil i den grad give hele industrien og arbejdsgiversiden muskelkraft, hvis man laver det her, som Socialdemokraterne foreslår.